Så skal jeg sætte mig op i barnevognen. Ja. Jo, gør du bare det. Nej, bo her? Nej, der er for mange mennesker. Det er mennesker, der er hele tiden. Ja. Der er for mange turister, ikke? Ja, det er der. Alle de turister, der er der hele tiden. Åh, sol. Meget sol. Det er meget sol. Så det er øjnene, der ser. Ja. Ja, det er en tro kopi af den. Men det er jo også fordi, jeg ved ikke, hvad en band ser ud. Den er der. I hvert fald langt til side. Det er olifant. Det er olifant. Ja. Du er generet, skat. Gør du det? Det er far. Er du generet? Kigger du på kameraet? Hvad? Kigger du på kameraet? Hvad sker der? Næsten ikke kende din båd, Mi. Nej vel? Luciane. Hvad ligger der sådan en? Ja, det kunne det. Ja, det er flotte både. Kommer der en svane hen til os? Jeg synes faktisk, hun så bedre ud end sidst, jeg så. Ja, over den med halen. Ja. Jeg har ikke set den sidste, eller meget lang tid. Ja. Men jeg synes, hun så bedre. Jeg tænker, hun var... Og det mærkelige nok er, at I er ikke ældre, vel? Nej, det er det. Jeg tror, det er derfor, jeg ikke kan forstå. Der er ikke nogen af os, der bliver ældre. De er stadig lige så unge nogen, tror jeg. Sæt dig ned, mens du kan, far. Og vi er lumpen. Ja. Den troede, du havde noget til dig. Nej. Ja, det troede den. Fik du den? Ja, jeg optog den. Ja. Ah, hvor sødt. Jeg ved ikke, om du lagde mærke til, Mikke, hvor langt væk I stod før. Hvor langt væk vi stod. Ja, derovre. Hvor langt væk jeg stod fra, det lavede du nok ikke mærke til, men Marianne ville... Hvornår har du fået det kamera? Var det sidste uge? Nå, så er det ret nyt. Ja. Det er helt nyt. Det er det første, jeg sådan rigtig optager det i dag. Ja. Ellers har jeg bare prøvet at optage en lille bitte smule derhjemme. Ja. Det er selvfølgelig meget spændende at se, hvordan det ser ud. Det er bare noget filmer noget. Men det var meget rart. Andet end det derhjemme. Ja, det er jo det. Nej, jeg var på døle, mor. Jeg var på døle, ja. Man kunne godt Lena ligger og sover. Altså, så folk ikke noget at have fri. Vi var der noget om til middag. Og der var ikke så mange mennesker så? Nej, der var lige deroppe til pas. Ja. Det var faktisk rigtig rart, at man ikke skulle klokken gå. 16, så væltede det ind eller sådan noget, eller hvad? Ja, vi kørte 16:30, tror jeg den var. Ja. Ja. Jamen det, så giver det meget god mening. Så. Ja. Væltede helt hurtigt. Så varmt, at det er ikke sådan.
På din jakke. Så man kan få krabbe. Ja, men det er Så det er krabbe. Ja, det kan jeg sådan set. Det kan man godt. Vi har ellers vådservietter. men altså... Hold da op i close-up. Det kan jeg godt lide. Ja. Hvad er du på din jakke på? Kig på far. Smid det herover. Gammel. Fakt navlestreng her. Kappes. Ja. Hvor hun kigger på den. Ui. Hun kan godt lige kende lidt mere. Ja. Det kunne da være meget. Hvad sker der? Ja, det kommer til at ske, når hun bliver ældre i hvert fald. 6.000. Eller den røg på Ja. gulvet.